Det gjorde godt nok store underværker at få renset og smurt kuglelejerne. Men okay, de har også kørt rigtig mange kilometer efterhånden, det sæt, som jeg har i det her bord. Og så er det jo første del af min sommerferie, altså den her del, hvor at jeg officielt er på ferie, og i virkeligheden er jeg jo oppe på arbejde. Men det er jo der, hvor jeg kan få nørdet med en masse af de her interne ting, som jeg bare ikke når normalt i dagligdagen. Så det ser jeg virkelig frem til. Og det, der er planen i dag, det er, at jeg skal op og opgradere en server, som der har ventet på en opgradering i de sidste 3-4 måneder. Og så har jeg den her grafisk nørdvæg, som jeg allerede snakkede om i sidste afsnit, om at den simpelthen er ved at falde ned. Altså den her tapet, der sidder på væggen, den holder bare ikke. Så der skal sættes noget nyt tapet op. Og så kommer min kone og vores datter op på arbejde bagefter. Og så sidder vi deroppe og får noget aftensmad. Fordi vi bor i lejligheden. Og der har vi altså ikke særlig gode muligheder for at grille. Men det har vi jo til gengæld oppe i Mediemaus. Nå, min plan om at opgradere en server der, den er desværre gået fuldstændig i vasken. I hvert fald indtil videre. Jeg ved ikke, hvad det konkret er, der er galt, men jeg har i hvert fald puttet et nyt bundkort og en ny serumprocessor i den maskine, for det er en del af opgraderingen. Og jeg får nogle fejlkoder for bundkortet, hvor serveren er ikke engang nået at boote op endnu, men der kommer nogle fejlkoder for bundkortet, som tyder på, at det er selve processoren, der er noget galt med. Men det, jeg bare ikke forstår, det er, at jeg altså prøver at teste med en anden processor, som også burde passe i samme sokkeltype, så får jeg stadig ikke nogle fejlkoder. Det er bare ikke de samme, nu får jeg bare nogle andre fejl. Men det skal jeg altså lige have rodet og lidt videre med. Og ja, det må jeg indrømme, det ved jeg sgu ikke rigtig om. Jeg gider at bryde mit hoved med her i min sommerferie. Det kan godt være, at det bliver lidt for meget arbejde. Så. Men lige nu, der får den lov til at ligge på is de næste par dage. Og så må jeg se, om jeg får tid og lyst til at rode lidt videre med det. Men jeg har til gengæld en væg, jeg skal kigge på. Okay, som du nok kan se, så er det ikke fordi, den ligefrem sad super godt fast, den tapet. Tværtimod, den faldt jo nærmest ned af sig selv. Og vi havde jo faktisk i toppen hæftet den med hæfteklammer for ligesom at jeg sikrer, at den ligesom blev siddende fast, fordi vi godt kunne se allerede, ja, et par dage efter vi havde sat den op, at den allerede begyndte at slippe lidt op i toppen. Vi tænkte, det er måske på grund af vægten, og det er en glat overflade, det er sat op på, så ja. Vi skød lige nogle hæfteklammer i. Og der har vi altså også gjort nogle andre steder her, hvor det begyndte at gabe. Og vi har også prøvet at give den noget lim, for ligesom at undgå, at banerne ikke skilte ad. Og alligevel så holdt det bare på mig til. Men ja, der er kun nogle enkelte steder, hvor det bliver siddende. Der. Altså, der har vi ikke givet den lim, men det er der, hvor tapetklisteret til synligheden havde fat i pladen. Så. Men det gode er, at de nye baner af det der tapet, som jeg nu har printet, de er jo selvklæbende, og det er den type, som vi normalt bruger ude hos vores kunder, fordi vi ved, at skidtet det bliver siddende. Så det var en god test, hvad vi lavede her, og det er også det, som jeg sagde dengang, vi lavede den væg der. Det er rigtig, rigtig godt at teste, inden man går ud og laver det ude hos kunden, og det gør vi så ofte vi overhovedet kan, og det er praktisk talt næsten i alle tilfælde, der får vi altså testet tingene, inden at vi går ud og sælger varen til kunden bagefter. Nå, nu skal jeg lige rense de der vægge af, men jeg gætter på, det der, det er bare at tage en kniv, og så kan jeg lige skralde af, og skal lige have en bidtang til at lige at hive papirklipsen ud, og så kan jeg drøne de nye baner op igen. We'll be right back.
så er jeg færdig med væggen. Det tog cirka 2,5 time at få pillet det gamle ned, printet de nye baner og få sat dem op på væggen. Så længere tid tog det trods alt ikke. Og nu er det overstået, så når vi alle sammen kommer tilbage fra sommerferie, så er vi i hvert fald et skridt tættere på at komme i gang med at lave optagelserne til Grafisk Nørd. Der mangler lige nogle små ting, og det er selve belysningen. Og teknisk, som man siger, altså, det her lysstofrørlys er jo ikke super godt, men vi behøver ikke den fancy belysning for at kunne starte med at optage, men det ville være rart, at alting er helt på plads, og vi har ligesom fået mærket op på gulvet, hvor kamera og alt muligt andet også skal stå. Så der mangler lige den små ting, men det er måske bare lige et par dage for mig og Peter, når vi har hul til det. Så er vi done. Men nu er det slut for den her gang. Nu vil jeg gå ud og spise noget aftensmad sammen med familien. Kunne du lide den her video, men gik du glip af den tidligere, så kan du faktisk se den lige der. Og vil du gøre mig en rigtig stor tjeneste, så subscribe til min kanal og læg eventuelt også en kommentar, fordi det giver mig motivation og inspiration til at lave flere fede nye videoer til dig. Tak for at du kiggede med.